Hej YouTube, og velkommen til Minecraft episode med Gustav. Ja, det er ham. Og fuck. Nå, nu skader de Gustav. Fuck, man. Og vi har prøvet at komme ind på min Hamachi show, men det virker ikke for skide. Så Gustav bagved dig. Fuck. Gustav. Okay. For helvede. Ja. Gustav, vi skal væk. For helvede. Gustav, der kommer 2 skeletter nu. Oh my god. Jeg kommer. Run! Dude, run! Okay, kom. Okay, bare løb. Gustav, følg med efter mig. Ja, det ved jeg sgu godt, det er derfor jeg løber. Come on, dude! Come on! Jeg har ikke skid med. Jeg smider lige nogle af de her. Gustav, kom. Run, dude! Run! Det er skide på, man. Gustav, hvor fuck off? For helvede, dude! Okay, jeg er bag dig, løb. Bare løb fucking et andet sted, mand. Ja, hvor fanden blev du af? Au. Jeg synes nu, jeg ikke hvor du er. Hvor fuck fandt du ind, mand? Der, mand. Kom her. Nej. Bare kom her, jeg skal væk. Dude, come on, dude. Hvor fuck er du nu hen, dude? Dude, help me. Gustav, for helvede. Gustav, jeg kan se dig. Gustav, du burde sgu da kunne se, hvor jeg burde. Jeg kommer. Det gør jeg. Helt lortet efter mig. Fuck nu. Der. Gustav. Ja, okay. Død skelet. Død de motherfucker. Op. Nej, kan jeg skade dig? Nej, vi kan ikke engang skade den. Fedt. Okay, så vi skal bare væk herfra. Jeg er fandme ved at dø. Kan vi komme hen? Kan vi udlægge det her? Nej, ja. Vi prøver bare ind i huset. Det vi kan det. Ja. Det er også nogle gyfede. Hyggeligt. Så jeg skal ikke i næver. Vi skal bare. Okay, godt så vi skal bare sådan noget ret sure sammen. Never igen, hvad fuck? Hvad er det? Hvad? Jeg kan sgu ikke se det. Hvad er det? Fuck, der er det der. Ja, der er sgu ikke. Okay, godt så bare løbe efter mig. Under Gangnam Style. Der er det. Jeg kommer ind. Kom nu godt så. Gammel. Dødskelet. For helvede. Vi kan bare ikke bo helt deroppe eller noget. Nej, det sker bare ikke det her. Først er din fed. Okay, godt så grav lige. Jeg skal lige finde et sted, hvor du spawner af næste gang. Gustav, skynd dig! Shit! Ja. Okay, kan vi ikke lige sige, at skal vi bare... Okay, vi skal bare lige lave et hus eller noget først. Det var sikkert jo. Come on, dude. Kom så prøv at komme hen til mig. Kom nu. Gustav, den her vej for helvede. Kom nu, Gustav, den her vej.
For helvede, mand. Så graver du bare videre. Jeg er lige bag i røven på dig. Jeg er ved at dø. Der er sgu en gave for mig. For helvede. En gave for mig. Gave for mig. Gave for mig. Gave. Aha. Og det er så det YouTube. Så skal vi spille i morgen igen på eller noget. Okay. Ja, hej. Vi ses YouTube.